Hvordan kan man beregne gennemsnit i grupperede observationer? Det er det, den her video skal handle om. Og vi kigger på et eksempel, hvor man har spurgt 200 elever på en skole om, hvor lang transporttid de har mellem skole og hjem. Så vi kan altså se her, at 150 kursister har mellem 0 og 50 minutter til skole, 40 kursister har mellem 50 og 100 minutter, og 10 kursister har mellem 100 og 150 minutter. Så hvis nu vi gerne ville beregne, hvad er den gennemsnitlige transporttid for de her 200 kursister? Ja, så kender vi jo desværre ikke den enkelte kursists transporttid. Hvis vi gjorde det, så ville vi have 200 data med hver enkelt kursists transporttid, og så ville vi jo bare lægge alle de tal sammen og dividere med 200 for at få den gennemsnitlige transporttid. Men her er vi så nødt til at gøre noget andet. Hvis nu vi kigger på det, så ved vi, at 150 kursister har mellem 0 og 50 minutter i transporttid. Men det må jo betyde, at i gennemsnit har de her 150 kursister 25 minutters transport. Fordi man kan sige, at gennemsnittet mellem 0 og 50, det er jo 25. Så hvis vi antager, at observationerne fordeler sig nogenlunde jævnt i intervallet her fra 0 til 50, så er det nok ikke helt forkert, at gennemsnittet for de 150 kursister er 25 minutter. Okay, lad os skrive det op. Så gennemsnittet, eller det er jo også det, vi kalder for middeltal, for de 150 kursister, der var det 25 minutter, så derfor så siger vi 150 gange 25. Ikke? Hver af de 150 kursister bidrager med 25 minutter. Plus, så skal vi kigge på de andre grupper. Så er der 40 kursister, som har mellem 50 og 100 minutters transporttid. Og det må være, ja, gennemsnittet er 50 og 100, det er jo 75. Så hvis ellers de 40 observationer fordeler sig nogenlunde ligeligt i det her interval, så er det nok ikke helt forkert, at gennemsnittet for de 40 kursister er 75 minutters transport. Så 40 kursister har 75 minutters transport. Og endelig de sidste 10, ja, de har mellem 100 og 150 minutters transport. Og igen, hvis vi antager, at de 10 observationer fordeler sig nogenlunde ligeligt i intervallet, så er det nok et gennemsnit på 125 minutter. Så de 10 kursister har altså i gennemsnit 125 minutters transporttid. Og hvis man regner det der ud, ja, så får man faktisk 8.000 timer. Så alt i alt har de her 200 kursister altså 8.000 timers transport. Og når nu vi vil finde gennemsnittet eller middeltallet, så skal vi jo lige dividere med, hvor mange kursister der er. Der var 200. Sådan der. Og hvis vi dividerer op her, så får vi 40 minutter. Så et godt bud på gennemsnittet, på den gennemsnitlige transporttid, er altså 40 minutter. Og det er så det, vi kalder middeltallet. Og hvad var det egentlig, vi gjorde her? Lad os lige rekapitulere. Vi fandt faktisk interval midtpunkterne. Og i det første interval, der var midtpunktet jo 25, svarende til, at den gennemsnitlige transporttid i det interval nok var 25 minutter. I det næste var det 75, og i den sidste var det 125. Sådan. Så kan man faktisk også beregne gennemsnittet eller middeltallet på en anden måde, og det vil jeg så vise nu. Fordi hvis nu vi lige tager udgangspunkt i denne her brøk, og skriver den om på en anden måde. Altså vi beregner ikke først tælleren til 8.000, og så dividerer med 200. Nej, vi gør det, at vi dividerer de 200 op i hvert led her. Så det kan man jo godt. Der er jo flere led her. Der er det her led, og det her led, og det her led. Vi husker, at led, det er det, der adskiller sig plus og minus. Så man kan ligesom dele den her store brøk op i tre mindre brøkker. 150 gange 25. Divideret med 200,
det her divideret med 200 og det her divideret med 200. Så det gør jeg lige nedenunder. Så vi har altså 150 gange 25 divideret med 200. Det var den første. Og så næste led. 40 gange med 75 delt med 200. Og endelig 10 gange 125 delt med 200. Det er bare en brøkregneregel, vi har brugt her. Og nu bruger jeg så en anden brøkregneregel, som siger, at når man har sådan et produkt her, to tal, der er ganget sammen i tælleren af en brøk, så må man gerne flytte det ene tal ud foran brøken. Og jeg vil gerne flytte 25 og 75 og 125 ned foran hver af brøkkerne her. Altså interval midtpunkterne flytter jeg lige ned. Så det er fuldstændig det samme som 150 divideret med 200 gange 25 plus 40 delt med 200 gange 75 plus 10 delt med 200 gange 125. Okay, så skal vi lige se, hvad er det her for nogle tal? Og hvis jeg nu lige går tilbage til min tabel her, så har jeg jo en ekstra kolonne her, der hedder frekvens. Og frekvensen, det er jo hvor mange kursister, eller hvor stor andel af kursister har mellem 0 og 50 minutters transporttid. Altså hvor mange procent har vi her. Og hvis vi nu skal regne det ud, ja, så har vi altså at 150 ud af 200. Men det må jo betyde, at det er 150 divideret med 200. Og det viser sig, at det giver 0,75 eller 75%. Så 75% af kursisterne har altså mellem 0 og 50 minutters transporttid. Og hvis lige vi kigger her på det her tal, 150 divideret med 200, det er altså frekvensen. Men det er jo præcis den brøk, vi har dernede. Så det er altså frekvensen, og det gælder det samme for de andre observationsintervaller. 40 ud af 200 kursister har mellem 50 og 100 minutters transporttid, så 200. Og det svarer til 0,2 eller 20%. Og 10 ud af 200. Det svarer til 0,05 eller 5% af kursisterne, som har en transporttid mellem 100 og 150. Og hvis vi lige kigger, så passer alle de her brøkker jo med dem, vi har stående hernede. 10 divideret med 200, det er den, vi har her. Så hvad står der egentlig her? Ja, der står, at vi kan beregne middeltallet ved at sige frekvensen gange interval midtpunkt. Plus frekvens gange interval midtpunkt. Plus frekvens gange interval midtpunkt, indtil vi har været alle observationsintervallerne igennem. Så sådan kan man altså også regne det ud. Jeg kan jo lige skrive tallene ind her. Fordi frekvensen, hvad var det nu, vi regnede ud her? Den var 0,75. Vi skal altid have frekvensen som et decimaltal. Gange med interval midtpunktet i det første interval, som var 25 plus frekvensen i det næste interval, som jo var 40 200 dele eller 0,2, gange med interval midtpunktet, som var 75 minutter, og endelig de sidste 0,05 gange med 125. Og regner man alt det her sammen, så får man selvfølgelig også 40 minutter, ligesom vi gjorde heroppe. Så der er altså to måder, man kan beregne middeltallet på. Enten kan man gange hyppighederne med intervalmidtpunkterne. Heroppe har vi jo hyppigheden. Antal observationer, altså antal kursister, er det samme som hyppigheden. Så hyppighed gange intervalmidtpunkt hele vejen ned og lægge sammen. Og så skal man huske at dividere med
det samlede antal observationer til sidst. Eller, hvad der måske er lidt nemmere, hvis, i hvert fald hvis man har frekvenserne, så kan man gange frekvens og intervalmidtpunkt hele vejen ned, og så bare lægge sammen, så får man også middeltallet.